Dette webinar er tiltænkt dig, som skal implementere karriereveje i din afdeling. Når du har set webinaret, kan du udforske materialet på intranettet, som ligger under faglig udvikling og karriereveje. Rigtig god fornøjelse. Min karrierevej er et struktureret udviklingsprogram, som samler hospitalets værdier, faglighed, kompetenceudvikling og medarbejderens egne drømme og udviklingsmuligheder på Herlev og Gentofte Hospital. Det helt overordnede formål med karrierevejene er at fastholde og tilknytte fagligt dygtige, motiverede medarbejdere, som støtter op om hospitalets værdier og de enkelte afdelingers visioner og mål. Karrierevejene skal derfor indirekte bidrage til en større faglig tilfredshed, og at medarbejderen ved, hvilke udviklingsmuligheder der er i egen afdeling og på hospitalet. Karrierevejene lægger op til, at lederen tænker kreativt, ser de enkelte medarbejderes motivation og bruger det aktivt i afdelingen. Udviklingen hænger dog altid uløseligt sammen med hospitalets værdier og kerneopgaven, så det kan aldrig stå alene eller være et krav for medarbejderen, hvis ikke de lever op til afdelingen og hospitalets ambition. Karrierevejene kan være en naturlig del af afdelingens onboardingforløb, og den første karrieresamtale kan med fordel afholdes i forlængelse af MUS-samtalen. Selv hvis medarbejderne ikke føler sig klar til at vælge en karrierevej efter et års ansættelse, så er det vigtigt, at medarbejderen kan se mulighederne for udvikling. På den måde kan vi så frø omkring de muligheder, vi kan tilbyde medarbejderen, og forhåbentlig forlænge deres tid i afdelinger på hospitalet. Det er et oplagt redskab ved crossboarding til andre områder i egen afdeling, eller som udgangspunkt for en delestilling mellem 2 afsnit. På den måde bliver vi vores egen fødekæde, i stedet for at give slip på dygtige medarbejdere. Min karrierevej skal ses som et visionært redskab, der kan inspirere medarbejderen til at vælge en karriereretning i afdelingen. Man skal forestille sig, at godt behandlet pigen kan dreje i alle retninger, men hospitalets ambition godt behandlet er altid udgangspunktet for, at medarbejderen kan vælge en karrierevej. Som medarbejder vælger man altså karrierevej gennem hospitalets og afdelingens egne værdier. Medarbejderen bliver kompetencescoret løbende og bliver holdt op på hospitalets værdisæt og tilhørende funktionsbeskrivelse til den valgte karrierevej løbende, og som et minimum til MUS en gang om året. Som forberedelse bør lederen spørge sig selv: handler medarbejderen efter afdelingens værdier? Leverer medarbejderen, hvad der er beskrevet i den pågældende funktionsbeskrivelse? Har medarbejderne selv været opsøgende i forhold til opgaveløsning osv.? Det hele hænger altså sammen og er en løbende udviklingsproces. Den lille godt behandlede pil skal illustrere sammenhængen mellem karrierevejene og det naturlige næste skridt i forhold til valg af retning. Karrierevejene kan som udgangspunkt kombineres, som medarbejderen ønsker det, og det er også muligt at have mere end én karrierevej. Det kan fx aftales, at medarbejderen har en primær karrierevej og en sekundær. Den sekundære karrierevej kan også være noget, som medarbejderen først ønsker at tage hul på 6 måneder efter karrieresamtalen, og det er helt op til den enkelte. Det vigtige er, at I får snakket om en karriereplan, og at medarbejderen kan se sig selv i planen, både på kort og lang sigt. Her ser I et eksempel på karrierevej i en afdeling på hospitalet. Du kan selv fylde jeres karrierevej ind i den skabelon, der ligger på intranettet, og I beslutter selv, hvor mange karriereveje I som udgangspunkt kan tilbyde i afdelingen, men det kan godt være en god idé at gemme plads til specifikke ønsker fra medarbejderne. Alle karrierevejene i afdelingen indeholder følgende 4 elementer, som det ses her i eksemplet. 1. Målgruppe. Hvem henvender karrierevejen sig typisk til? 2. Hvilke kompetencer kræver karrierevejen? 3. Mulige karriereveje. Lederen tager en dialog med medarbejderen og lægger i samtalen vægt på, hvad der driver medarbejderen, samt hvad medarbejderen har af særlige styrker. Dialogen kan tage udgangspunkt i medarbejderens helt overordnede karrieredrøm, og med det som udgangspunkt kan medarbejdere og ledere sammen arbejde sig hen til mulige karriereveje i egen afdeling, samt mulige karriereveje på sigt eller kombinationer af karriereveje. Der kan være brug for at lave en kortsigtet karriereplan og en mere langsigtet plan, alt efter hvad medarbejderen kan rumme. 4. Mulig efteruddannelse. Efteruddannelse kan være et af de svære elementer at lægge en plan for, da det særlige i klinikken kan være svært at få praktik og økonomi til at gå op, hvis man forestiller sig, at alle medarbejdere skal sendes på efteruddannelse. Derfor er det vigtigt, at der i udarbejdelsen af karriereveje er gjort et grundigt forarbejde i forhold til at beskrive, hvilke muligheder der er inden for videreuddannelse, kurser, workshops, webinarer osv., så det er nemt for lederen at bruge til samtalen og lettere at forestille sig som medarbejder. Der kan også være brug for at være kreativ i forhold til at nedskalere mulighederne for efteruddannelse,
Og så må man kigge på, om der er muligheder for intern kompetenceudvikling, sidemandsoplæring, studiebesøg i andre afsnit, turnusordning eller et par ugers udlån i en anden funktion. Dette forberedelsesark kan udleveres til medarbejderen inden karrieresamtalen, som en hjælp for både leder og medarbejder. Forberedelsesarket lægger op til selvreflektion hos medarbejderen og gør det langt nemmere at få noget konkret ud af samtalen. Her kommer nogle gode råd til implementeringen. En vigtig del af implementeringen er at få kortlagt udviklingsmulighederne i jeres afdeling. Det er vigtigt, at I i ledergruppen får drøftet, hvordan I gerne vil bruge karrierevejene i jeres afdeling. Er der noget, der adskiller sig fra de forskellige områder, I har? Har I brug for at lave særskilte karriereveje for f.eks. jeres sengeafsnit og ambulatorium? Jeres vigtige indledende arbejde består i at afdække, hvilke karriereveje I allerede ved, I har, og herefter fylde på og prioritere karrierevejene i jeres afdeling. Måske mangler I noget, som understøtter retningen for jeres afdeling eller jeres grundlæggende værdier. Det kan være tidskrævende at få beskrevet alle karrierevejene. Det kan være en idé at dele det op imellem jer og drøfte jeres arbejde på jeres planlagte ledermøder, indtil I har et færdigt produkt. Det er en god idé at nedsætte en implementeringsgruppe eller en håndfuld ambassadører, som kan hjælpe dig med at implementere karriereveje. For eksempel en klinisk sygeplejespecialist, introduktionssygeplejerske eller den assisterende oversygeplejerske. Et godt råd er altså at gøre noget ud af jeres lancering af karriereveje. Det viser en seriøsitet, og at I lægger kræfter i indsatsen. Måske I skal holde et event, printe materialet ud, lave en pjece og invitere, bestil lidt forplejning. Der er en stor signalværdi i at have både chefsygeplejerske, oversygeplejerske og eventuelt en ambassadør til at holde selve præsentationen af karriereveje. Det er vigtigt at lægge vægt på de udviklingsmuligheder, som medarbejderne får med karriereveje, og den åbne dialog, I inviterer til. Du kan sagtens have flere medarbejdere, der har samme karrierevej. Det kræver dog, at du er villig til at se mulighederne og stiller skarpt på opgaven inden for den enkelte karrierevej. For eksempel kan du have en medarbejder, der gerne vil stuse lidt til ledelse, og som starter med noget projektledelse, og samtidig har du en anden medarbejder, der er klar til at få ansvar for vagtplanerne i afdelingen, eller som begynder at få opgaver som assisterende oversygeplejerske. Karrierevejene lægger op til, at du sammen med dine medarbejdere får øje på medarbejderens styrker og interesser, så du kan hjælpe medarbejderen i den retning, der giver faglig og personlig mening for vedkommende, men hvor du som leder også bruger medarbejderens kompetencer og talenter bedst. Det kan være en idé at lave en oversigt, der viser dine medarbejdere, og hvordan de har fordelt sig inden for jeres forskellige karriereveje. På oversigten kan det også fremgå, om der er afholdt mus, karrieresamtaler osv. Hæng den op i afdelingen, hvis kulturen tillader det. Nogle vil have svært ved at se meningen og formålet med karriereveje. Hjælp dem med at bryde det ned til, hvad der interesserer dem i dagligdagen, når de går på arbejde. Lægger der opgaver eller ny viden inden for deres interesser, som de kan tage del i? Det er vigtigt at understrege, at karriereveje ikke er ekstra arbejde eller ekstra opgaver. Karriereveje er kort sagt afdelingens udviklingsmuligheder sat i system. Det er ikke raketvidenskab, og det findes allerede i jeres afdeling. Karriereveje gør det blot lettere for ledere og medarbejdere at finde den rigtige vej, eller opgaver og ansvar i afdelingen. Lederen tilbyder medarbejderne at stille skarp på vedkommendes helt personlige drivkraft og ønsker for fremtiden, men det er selvfølgelig et tilbud. Alternativt vil der ikke findes et struktureret udviklingsprogram for medarbejderne. Og hvis man skal være meget firkantet, kan man huske medarbejderne på, at det jo også koster penge at sende dem på kursus og studiebesøg ud af afdelingen. Hvis en medarbejder mener, at vedkommende kun kan udføre sin opgave, hvis der er planlagt administrativ tid til det, kan I sammen tale ind i opgaven. For nogen kan det være svært at se processen for sig og omfanget af opgaven. Så hvad skal der til, for at medarbejderen kan løfte opgaven? Kan det løftes i det daglige arbejde, må du vise vedkommende vejen ved at bryde det ned til enkelte opgaver med en tidsfrist og opfølgning. Hjælp vedkommende med at planlægge sin tid eller give mulighed for at bruge tid til opgaver bundet til karrierevejene på dage, der tillader det. Planlæg en temadag, hvor alle har tid til at arbejde med deres karriereveje og vidensdel. Det er en hjælp at have udarbejdet funktionsbeskrivelser til de enkelte karriereveje, så medarbejderen har noget konkret at forholde sig til. De kan med fordel gennemgås ved en årlig karrieresamtale eller ved skifte karrierevej. Du kan finde flere informationer og en skabelon til min karrierevej på internettet. Rigtig god fornøjelse med implementeringen.